Så er vi her igen i endnu et afsnit af Det går galt. I dag der skal vi lave et forsøg med tændstikker, og der skal vi lave en kædereaktion. Og i en kædereaktion sker en proces, som starter en anden proces, som derfor laver en kædereaktion. I vores tændstikforsøg antænder vi først tændstikkerne uden kontrolstænger. Kontrolstænger går ind i reaktionen og får styr på processen. Kontrolstængerne anvendes til at styre effekten, men dels bruges de til at lukke reaktionen ned i tilfælde af store uheld. Og i tilfælde af store uheld skal de selv skydes ind i kernen. Kontrolstængerne er også lavet af grundstof til bord. Lad os prøve. Skal vi prøve igen? Optager den. Tryk ned. Fordi vi har et stykke metaltråd derinde. Jeg prøver igen. Så prøver vi igen. Og det var uden kontrolstænger. Så prøver vi lige hurtigt med kontrolstænger. Der er blevet lidt larm herinde, det må jeg undskylde, men hold nu kæft, gider at gå væk, vi optager. Og vi er på. Og der går cirklerne rundt, i stedet for at indtænde hinanden. Og derved også går en hel del langsommere. Tak for endnu et afsnit, og det går galt.